since it's Christmas time when all the lights are coming on at night. Scarf for everywhere we go, we're leaving footprints in the snow. Drive aside, the fire's glow, awaiting Santa's ho ho ho. Christmas time is finally here, shout for joy and sing with cheer. Sound of laughter in the air, peace and love are everywhere. Hej, velkommen til Skovstrix julevlog den 11. december. Det er lørdag, og weekenden er skudt i gang. Jeg håber, at din kommer godt i gang. I dag der skal vi jo selvfølgelig have de tre punkter, som normalt i min julevlog her. Men det bliver lidt anderledes alligevel, fordi jeg har nogle ting, jeg vil dele med jer ud over det. Men lad os starte med de tre første. I dag der er dagens julegodte blevet til en julete. Og det er selvfølgelig et mukrus, fordi sådan noget skal man vise frem podcast. Det er meget vigtigt. Ellers så glemmer jeg noget. Og det har jeg faktisk aldrig gjort på min podcast, tror jeg. Så nu skulle jeg vise et krus frem med med te. Skal lige den der. Yes. Teen, jeg drikker, det er, jeg har den kæreste veninde, som sendte mig en pakke, og der var alt muligt i. Det var simpelthen bare så rørende. Blandt andet, så var der den her te fra Hans og Grete, som hedder hvid julete. Jeg ved ikke, om jeg kan få det til, så kan man se, hvad der er i. Der er en hulens masse ting i, og den er bare sød og lækker og spændende julete. Så den kan jeg kun anbefale. Ja, så dagens julegodt i dag, det blev en te. Og det har nok også noget at gøre med, at jeg synes, det er lidt tidligt. Det er ikke tidligt for de fleste. Men for mig, som har en startup-tid, som er ret lang, så er jeg tidligt op i dag. Så julete som julegodte. Og den har jeg fået puttet godt med sukker i. Normalt så putter jeg ikke sukker i, jeg ved ikke lige. Ja. Jeg har selvfølgelig også juleøringene i. Skal vi se. Det var de matte blå, der kom i, kan jeg se. Jeg sad og gravede ned, og så var det sådan lidt tilfældigt, hvad jeg fik op. Jeg har alle de her julekugler, dem har jeg jo bare lavet. Når jeg har købt de der små julekugler, så har jeg bare sat hvad hedder det, sådan nogle øreringe ophæng i, de der, som man kan putte ind i ørerne. Det giver sig selv. Nå, det var slet ikke det. Lad os komme videre. Det var første punkt, dagens julegodte, som var blevet, var blevet til en te i dag, på grund af det lidt tidlige tidspunkt. Dagens ufærdige projekt kommer i en sommerfuglen.dk-mulepose, fordi jeg jo så praktisk er jeg. De her muleposer, dem kan jeg godt lide. Man kan både have garn og opskrifter og pinde. Man kan simpelthen have det hele i sådan en mulepose. Og det synes jeg er meget praktisk. Men hvis jeg skal ud, så er det selvfølgelig en projekttaske, jeg flasher. Fordi det er altid... Der kan man også sådan organisere det lidt mere. Men jeg er jo sådan en kaosperson. Når jeg tager en mulepose op, så vender jeg bare det hele ud. Og så roder det lidt rundt, og så glemmer jeg noget. Det er sådan, det er. Den her, det er faktisk, jeg vil næsten sige, at det er et ustartet igangværende projekt. Næsten. Det er en, som jeg har slået op til ganske for nylig. Det er Ellen af Camilla Vad. Den her, den blev sådan lidt improviseret, fordi jeg ville egentlig lave... Jeg kan ikke huske, hvad den hedder. Det er Pia fra 50 Fabulous, der har lavet Øjlander. Kan det passe? Den ville jeg jo egentlig lave, men det garn, jeg havde valgt, passede bare ikke til den. Og så da jeg havde garn i hænderne, så kom jeg til at tænke på,
Ellen-opskriften ville det nok passe rigtig godt til. Garnen, det er Snifnuk fra Kammerose. Den tror jeg, vi alle sammen kender. Jeg har i hvert fald ikke noget banderole lige her. Jeg har masser af det der, så ikke det. Det er sådan et garn her. Det er rigtig lækkert. Faktisk virkelig, virkelig lækkert og virkelig, virkelig blødt. Jeg kan ikke huske, hvor meget det løber, alt det her. Se, det er typisk på alle de der uldgarner, der kan jeg huske alt sådan noget information. Det kan jeg ikke på de her. Det er sådan set også lige meget. Jeg er ikke kommet så skide langt, og det er derfor, jeg siger, at det er nærmest et ustartet, ufærdigt projekt. Jeg har fået lavet det her. Den er jo, altså man kan sige, der er slået op, og så har den her rigtig fine perlekant foroven. Den strikkes op fra ned. Så den er der altså, og det er sådan, det er ikke lige den, jeg går videre med her først. Men jeg vil enormt gerne lave den, og den skal helt sikkert, den skal nok komme videre, det er slet ikke det. Men jeg er lige nu, og det er sådan typisk december, januar, der, som jeg også har sagt mange gange, der begynder jeg mere at ville lave nogle af de der færdige, som jeg næsten er i mål med. Og den her, den er jo ikke lige næsten i mål med, kan man sige. Så det var dagens i gang værende projekt. Og ja, jeg er lidt spændt på, fordi jeg synes, at nogle af mine i gang værende projekter, de gemmer sig. Og det kan jeg ikke lige helt forstå. Men jeg håber da, at jeg kan blive ved med at finde dem frem. For jeg ved, at jeg har dem liggende rundt omkring. Jeg kan bare ikke huske, hvor jeg gjorde af dem. Ja, men dem finder jeg lidt hen ad vejen, tænker jeg. Så det var tre. Så har vi Matador Unwrapping. Og der tænker, at jeg kommer til at præsentere lidt juleslik. Nej, strikke juleslik, hvis man kan sige det sådan. Strikke slik, tror jeg bare, Malene kalder det. Jamen, men hvis det er strikke slik, som er julet, så vil strikke juleslik. Ja, sådan noget kommer jeg lige til at præsentere lidt. Jo, jeg tror faktisk lige, vi tager det først her. Min skønne veninde, hun sendte jo den her pakke med alt muligt forskellige, og der var virkelig alt muligt forskelligt. Der var pirater, der var julechokolade, der var en mulepose fra hendes nye firma, der var gaver til ungerne, og der var jule til hende selvfølgelig, og så var der en bog. Jeg ved ikke, om jeg har glemt noget. Hvis jeg har glemt noget, så beklager jeg. Det kan godt være, jeg har glemt noget. Anyway, der var en bog, og det er den, der hedder Klumpelumpes Jul. Og den er altså bare så fin. Den havde jeg faktisk ønsket mig lidt, så det var. Jeg er så glad for den her bog. Den har de fineste opskrifter, og så indimellem, så er der sådan nogle opskrifter. Her er der lige en på hjemmelavet is. Og så kommer der nogle adventskalender. Se lige alle de her dyr. Strikket adventskalender og dyr. Der er en masse børnetøj. Der er også voksentøj. Nu skal lige prøve at se, der er en voksen anorak, som jeg bare synes er virkelig, virkelig fin. Den er selvfølgelig lige gemt sig. Nu, det er jo nu, at jeg skulle være en god podcaster, og så have gjort klar til det. Her var den. Hvis jeg lige kan. Det er svært at bladre for mig i dag. Spændingen stiger, at jeg skal vise en anorak. Der var den. De har begge to sådan en strikket anorak på. Altså, de voksne. Og den synes jeg altså også bare er fin. Den skal jeg simpelthen have lavet en gang. Det bliver jeg bare nødt til. Den er selvfølgelig også i børnestørrelse, så der er en masse fint. Nu er det lige pigemodellen, vi får her. Men der er en masse fin flerfarvet noget mønsterstrik her. Den er også i en drengemodel, hvis man kan sige sådan. Altså, den her, det vil jo være mere til min pige. Altså, blå, det er altså bare fint til alle. Men det synes jeg også rød er. Jeg kunne sagtens finde på, at så har strikket den røde til min knægt. Altså, der er jo også sådan en som den her. Altså, det er bare, der er så mange fine. Og så kommer de her opskrifter ind imellem på, ja, rigtig traditionelt julegodter. Men alligevel med et twist. Men den fik jeg også, og den er jeg altså bare rigtig glad for. Jeg er slet ikke i tvivl om, der er
mange af de her opskrifter, jeg skal have strikket. De her dyr kunne jeg godt finde på at strikke mere i løbet af året, fordi de kan jo bruges når som helst. Der er nogle super søde næsehuer i, og så er der bare rigtig mange flotte sweater og så videre, som sagtens kan bruges hele året rundt også. Og så er der de her julegodter, og det tror jeg altså med et twist, og der tror jeg altså, at vi skal prøve at kaste os ud i at lave sådan nogle. Så har jeg en garnklub fra Cleo, og den tænker jeg faktisk også, at jeg vil vise frem. Normalt sidder jeg ikke og viser alt for meget sådan noget frem i min podcast, men jeg tænker her og der åbner jeg alligevel Matador julekalenderen, jeg åbner min adventskalender, så hvis I ser med her, så kan det være, at det ikke gør så meget, at jeg viser sådan noget frem. Nej, lad os lige starte med. Jeg har jo den der adventskalender for plantefarveren, hvor at man selv skal plantefarve, hvor det er sådan forskellige måder at plantefarve på. Og meget anderledes, end hvad jeg normalt gør. Det her, det var jo første søndag i advent. Og de her, de kommer jo lidt forsinket, fordi jeg skal først have dem farvet, og det tager jo lige noget tid, og det skal lige, der skal lige være hovedkapacitet og sådan noget til det. Anden søndag i advent skulle vi lege med valnød og krabrod. Og jeg havde, det her, det er et hvidt garn, og det var det, der kom ud af det. Nej, jeg tror også, vi skulle have noget gylden ris. Tørret gylden ris, selvfølgelig. Det har jeg heldigvis stående ude. Hun har jo lavet den her, sådan man fik alle tingene, man skulle bruge til. Men den her, den var jeg faktisk rigtig, rigtig i tvivl om, det ville blive godt. For det så altså meget mærkeligt ud i gryden. Og også, jeg har egentlig lavet noget lignende før, men det her, det så bare mærkeligt ud, da jeg lavede det. Men jeg synes, den er blevet vildt smuk. Brændt orange med lidt guld i, jeg synes bare, den er rigtig, rigtig fin. Men jeg kan ikke lide at lade en farvesuppe gå til spilde. Og da jeg havde lavet den her, så havde jeg en del krabrod, som var opløst, men ikke rigtig opbrugt. Og så var det også samtidig kommet ned i den farvesuppe, jeg allerede havde nede i bunden. Så jeg gjorde simpelthen det, at jeg tog farvesuppen, og så smed jeg et fed mere ned i. Og det er jo så blevet mere ens. Den har lidt chanceren i sig, men den er blevet meget mere, det chancerer lidt, men den er blevet meget, meget mere ensfarvet i det. Men også en rigtig, rigtig smuk farve, synes jeg. Så, og det her, den her, den ved jeg godt, at det kan godt være, at der er nogen, som der ikke får den ud af det, men jeg synes bare, at når man alligevel har det hele liggende, så synes jeg, det er lidt, så vil jeg gerne udnytte det. I hvert fald det her farve. Så de her to fik jeg ud af det. Det er begge to 100 grams fed. Jeg synes, den der over er også skide flot. Ja, så det var plantefarverens adventskalender. Nu har vi så igennem de første to her. Meget forskellige, ikke? Men rigtig fine, hver især. Og så kommer vi til garnklubben fra Cleo, og jeg synes bare lige, at jeg vil dele den, fordi jeg synes simpelthen, den er, som jeg altid har sagt, hun kan noget. Novembers, jeg har bestilt dem på den base, der hedder Trip. Det er en 80% superwash merino og 20% nylon. Igen, jeg har jo helst ikke superwash garn, når jeg køber, men man må gerne være begejstret for nogle yndlingsfarver eller nogle farver. I en garnklub ved man selvfølgelig ikke, hvad der kommer, men jeg stoler simpelthen på, at det, der kommer ud fra hendes hånd, at det er noget, jeg kan lide. Og jeg er ikke blevet skuffet her. Det her, det er, garnklubben er inspireret af mystiske steder. Og den her garnklubben fra november, det er den, som omhandler den fortryllede skov, der hedder Brosiliante. Jeg kan ikke huske, hvordan man udtaler. Det er også fuldstændig meget. I får den her, så kan I læse det selv. Der. Og det er jo den her skov. Altså, jeg ved godt, hvad skoven er for en. Det er den skov, hvor at Merlin, han er i. Jeg tror også, han bliver begravet i den skov. Det er der, hvor Morgan er. Det er hende der, som hjælper King Arthur, tror jeg.
Der er også King Arthur, de er også inde i, og ridderne om det runde bord, de er også inde i skoven på et tidspunkt, nogle af dem i hvert fald. Og der mener jeg, at det ikke Lady of the Lake og Lake. Lady of the Lake og Atlantelot. Ja. Det er i hvert fald i den her skov, alt det sker. Lige nu der har jeg lidt problemer, fordi når jeg hører Lady of the Lake, så kan jeg kun tænke på Spamalot fra Monty Python med Lady of the Lake. Men ja, det er den her farve, kom der ud af det. Den skov. Den fortryllede skov. Der. Og altså, jeg synes bare, at det er så utroligt. Hun lægger simpelthen nogle billeder op, hvad der er inspiration. Kilder, det er jo selvfølgelig ikke det, men det er sådan, at man har en eller anden fornemmelse af, hvad hendes inspirationskilde er, og hvad der så måske kan komme ud af det. Ja, så det var novembers. Og så kommer vi til decembers garnklub, og den her, den var inspirationskilden Camelot, altså det er jo Arthurs slot, og det er der, hvor at ridderne om de runde bord er, og det er også... Det er også sådan en by. Ja, en by, hvor der er fred og fordragelighed. Det her, det er Camelot, som er inspireret af King Arthurs slot. Og hun har endda skrevet sådan en fin lille, ligesom hun gør med adventskalenderen. Ja, farven er inspireret af de tykke stenmure, smukke gobelinger og bullerne kaminild, der skaber varme og hyggelig atmosfære. Og den her, den er altså også vildt. Prøv lige at se her. Kom nu, stille skarpt. Ja, tak. Og det er igen på basen trip. Og her der har jeg af en eller anden grund blevet snydt for den der klistermarkør. Jeg har bare skrevet på det. Det gør mig ikke noget. Men prøv lige at se. Bare sådan en ting, hvordan at, hvad hedder det, banderolen har skiftet farve her. Jeg ved ikke, om det er med vilje, eller om hun simpelthen skiftet farve her, da den sort. Men det passer jo enormt godt til garnet her. Så det var decembers garnklub fra Cleo, og hun fortsætter de mystiske steder ind i det nye år. Jeg tror ikke, der er en for januar, men jeg skal helt sikkert på den igen, når den kommer videre. For jeg synes, det er nogle enormt flotte. Det er noget, jeg var for sent på den til oktobers. Men det her, det er i hvert fald de to, der er kommet efterfølgende. Og så er vi kommet til den, som der egentlig hører til december, altså Matador julekalender, hvor vi åbner en dag hver dag. Eller, hvor vi åbner en af dem her hver dag. Yes, og lad os så se, hvad der er. Nummer 11. Hun kendte mine følelser for fars. Her er vi jo ude i lærer Andersen. Og det er jo ham, som er hård ved eleverne. Han afstraffer dem på en pæn hård måde. Han er ret meget efter Daniel og bliver afskediget på Maskjerns befaling, så kan man vist godt sige. Og det er jo også ham, hvor Laurits Jensen, han kommenterer noget med, at han vil give stegt flæsk eller sådan noget. Eller stribet flæsk til minde om alle de striber, han har fået af lærer Andersen eller sådan noget. Jeg kan ikke helt huske citatet, men han kommenterer i hvert fald også med det. Og så er lærer Andersen jo, og det er det citatet her hentyder til, tror jeg, han er jo en snylder. Han hæfter sig jo op på kvinderne, får sig en madmor og er hamrende nærig. Altså han er ikke nærig, når han møder dem. Der giver han middagen. Man kan se det med Misse Møge for eksempel, som jo er den sidste, som han sætter kløerne i, inden han ender sine dage på en altan. Men han er jo virkelig en hamrende nærig mand, som starter ved hende her, hvad hedder hun, lærerinde Mikkelsen, som jo styrer skolen, og så kommer han jo til Violet, som jo så på et tidspunkt også bliver træt af ham, og så fortsætter han til Misse Møge, som han bliver gift med,
Så nu kunne hun også blive enkefru, ligesom lille mor. Anyway, det er det nummer 11, og hun kendte mine følelser for fars. Jeg tror, det er noget, han siger, hvor at han er på vej ind på jernbanerestauranten og skal have mad. Ja, Misse, hun skal også ind og så købe smørmærker på den sorte børs, fordi han kan ikke tage Ramona, så må hun jo ind og finde noget andet. Så, anyway, her kommer noget med Lærer Andersen, og hun kendte mine følelser for fars. Snylderen. Og igen, så har jeg fået taget noget op. Der er godt nok meget i det her fed. Altså, de der lyserøde er jo fint, altså de er jo flotte og sådan noget, men farvemæssigt rammer de ikke helt ind i det, jeg normalt farver med, eller strikker med. Men den her, den er lidt mere over i noget, som jeg kunne, altså fordi der er mange andre farver, men der er også stadigvæk lidt lyserødt i den. Den her farve, synes jeg egentlig er meget, meget fin. Sådan en blanding mellem en grøn og en brunlig-agtig noget. Så er det lidt blåt. Og så er den jo lidt svag i farverne. Det er måske også fordi det er Lærer Andersen. Han er jo sådan lidt en fis. Men der var dagens fed fra Matador. Jeg kan faktisk godt lide det. Jeg tror det her det er sådan en fed, som kommer til at, hvad siger man, den bliver kærligere ved gensyn. Det ved jeg ikke, hvad er det, man siger. Men jeg tror faktisk det her det er en, som jeg bliver ret forelsket i, når jeg kigger på den nogle gange. For den er ret spændende. Okay, der kunne jeg ikke se en dyt. Men den er faktisk ret spændende at kigge på med alle de her. Men jeg vil også sige med de her, jeg glæder mig hver dag til at så høre Christina Birks tanker om det, hun har farvet. Fordi, jeg har jo nogle andre associationer med mange af de her citater, og så har man jo også nogle andre tanker om farverne, og det synes jeg bare, det er, som altid, synes jeg, det er meget, meget spændende. Der er nogen, der har efterspurgt, at man kan se alle farverne herop, og nu i morgen er vi jo halvvejs fremme ved juleaften, så jeg tænker, at der kommer alle farverne op, så man kan se forløbet af de her farver, som jeg har fået. Jeg er ikke helt sikker på, hvordan jeg skal hænge det op, så det må jeg lige tænke lidt over. Der er altså en hund, som synes, det er vældig, vældig synd for hende nu, at hun kan høre mig sidde og snakke herop, og hun er ikke med. Og det er altså, fordi hun æder det hele. Hun er stadigvæk sådan en rimelig valp, og hun kan bare ikke finde ud af at være inde nogle steder, hvor hun kan æde ting. Så derfor er hun lidt en utilpasset valp lige pt. Satser på, at det bliver bedre. Det var Matador. Det var noget garnklub, en skøn, skøn julebog i gave. Dagens julegodt er en god julekop te. Den her, den er altså lidt anderledes end andre juletæer. Den er ikke helt så in your face med kanel og så videre, som jeg ellers også godt kan lide. Men den er sådan lidt mere frisk. Den dufter bare fantastisk. Den kan jeg godt anbefale. Hvid julete fra Hans og Grete. Søsterne Grene. Nå jo, de har faktisk også te. Nå, lige meget. 11. december. Jeg håber, at I får en... Jeg håber, du får en rigtig, rigtig god lørdag. Så vil jeg lige takke jer, alle dem, som deler det, både på Instagram og kommenterer her nedenunder. Det er jeg super glad for, og det er bare mega hyggeligt, at I følger med. Så bliv endelig ved med det. Og nu tror jeg, jeg har snakket rimelig lang tid, så nu vil jeg slukke her. Gå ned og lukke hunden ud, så hun kan komme ud og tisse og lege lidt i haven. Og så vil jeg videre med dagens tekst. Jeg skal til fødselsdag hos min niece. Hun fylder 10. Det er helt vildt. Søde pige. Hvordan blev hun lige så gammel? Det går hurtigt. Ja, så det er sådan ligesom mine planer for i dag. Jeg håber, at I får en god dag. En god lørdag. Og så ses vi igen i morgen. Hej hej.